François sætter sig igennem. Sender Emanuelidis afsted. Han er hurtig. Lind kommer med på kanten af feltet. François har et godt spark fra distancen. Er det et godt indlæg ind mod Emanuelidis? Den er ikke inde. Vanvittig redning af Myhra. Den skal selvfølgelig kigges igennem. Det er helt utroligt, han tager den. Holder han den ude, Zach, så er det vanvittigt. Helt utrolig refleks. Og den skal selvfølgelig kigges igennem. Ja, det kan jeg ikke vurdere for de billeder her. Det er umuligt at se i hvert fald. Umuligt at se. Og husk, OB var involveret i en situation i Aarhus. Absolut, ja. Hvor tænker jeg troede, han havde scoret for AGF. Det kan være, vi kan se det her. Jeg tror ikke, den. Nej, det tror jeg heller ikke. Det er akrobatik på norsk. Og man kan sige, at... Nej, ja, den er ikke inde. Den er svævet godt afsted! Og der var en af de mange trusler. Max Fenner stempler ind i Superligaen igen og scorer et uhyggeligt vigtigt mål for OB. Og denne gang stemmer det på standarden. Perfekt indlæg lige på kanten af målfeltet. Vi må også bare sige, prøv at se den måde Max Fenner kommer svævende gennem luften. Der er altså ingen tvivl. Hvem er det, han lige vifter af derinde? Er det Velkoff? Ja, det er Velkoff. Så der er altså noget power og noget pondus i den. Trot kan ikke nå få armene op. Meget, meget flot udført standardsituation fra OB. Og lige nu er OB på 7. pladsen. Og kæmpe fejl af Kolinger. Max Fenner brænder foræringen fra Dennis Kolinger. Al-Haj vipper den op mod Charlie Nuk. Heller ikke mine til at vil fløjte her. Han vil markere faktisk tydeligt, at han ikke ser en forseelse. Ja, det er stort nok til, at man skal lave det om. Men han løber i hvert fald ind i ryggen på ham. Det gør han. Videre. Ingenting. Den er under bagatelgrænsen. Fair nok.